Vi kører i alt for højt gear, alt for lang tid. Fordi det tror jeg, at der er mange, der tænker sådan, jeg kan mærke, at jeg er stresset, men hvorfor? Er det arbejdspres? Er det for mange ting på én gang? Er det fordi, jeg ikke føler mig tilstrækkeligt? Et eller andet? Jeg tror jo, stress er jo som udgangspunkt okay positivt. Det skal bare ikke fortsætte i en lang periode. Det er jo okay, vi er stresset. Vi må gerne stresse. Det bliver man. Det er jo ret sundt for os, ikke? Men sådan, når vi fortsætter med at være stresset over en længere periode, så begynder vi jo faktisk at skade vores system. Og det er det, der sker i det her moderne samfund, det her med, at vi kører i alt for højt gear, alt for lang tid. Og vi glemmer at stoppe op, og vi glemmer også at tage de her pauser, du ved. Og det er det, der sker. Lige pludselig så reagerer kroppen bare. Du har selv været der. Du ved, hvordan det er. Ja. Jeg kender mange, der har været der. Vi har ufattelig mange mennesker, der kommer, og som er sygemeldt med stress, eller føler sig stresset. Og lige på stress, der er floating det ultimative redskab, fordi det er den her kvalitetspause, hvor vi ikke skal sidde og snakke med nogen. Vi skal ikke sidde og have en dialog med nogen, og vi skal ikke have en masse nye små ændringer i vores hverdag for at blive mindre stresset. Men det her med at få bevidsthed på, hvorfor jeg er stresset. Er det arbejdet, der gør det? Er det fordi, jeg skal have mere tid til mig selv? Yes. Okay. Er det fordi, at jeg laver noget, jeg ikke er glad for?